Jeg skal lige have sådan lidt morgenmads. Noget yoghurt-agtigt. Hindbær-drik. De har faktisk allerede filmet. Er de allerede filmet? Ja. En mandehygge her i køkkenet. Ja, givet. Skal dokumenteres. Er der blevet lavet boller her om morgenen? Det var klokken lidt over 8. Hvem er det, står her? Wow. Hvad så, skat? Ja, der er der også, så skinner solen, hva? De to herrer, de skal ud og dykke lidt. Er næste års jak? Eller to gange er næste år? Var det nu, jeg skulle have tissen? Bare det var sjovt. Du ligner en halv nisse. En halv nisse? Ja. Roger. Ja. Der. Det var så sådan der og sådan så kan du se det. Ja. Der er mere. Han kommer så. Laura, jeg har det. Det er en lille krabs der bor inde i hulken. En lille krabs der bor inde i et nejlhus. Se her. Ja, nu kommer noget. Jeg synes, det er mere. Ja, så kan man kravle. Jamen, jeg kan ikke fylde den. Jeg kan ikke fylde den, hvis det ikke kunne. Så bruger den sådan et tom snegle, så jeg bruger den. De er godt nok sjovt. Ja, det er godt, de her. Ja, jeg lukker den på dig. Hvad er det for en? Torsk? Torsk. Så er der fisk nok? Så er det middag. Ja! Det er i hvert fald meget mad. Og der er øje. Nu er men far,
Var det rigtigt, man skal holde sådan bag på det? Jo, så vi ikke det. Hvorfor kommer du krabberne? Er der en kat? Nu skal vi se, om det er helt røde dernede. Ja, de er allerede døde. De er døde! Man bliver ikke brun af at være rød, Karoline. Så ryger det bare af, Karoline. Det er ikke så snødt. Snødt er den her. Ja, det er den. Det er med sol, der er skændt i dag. Det er fordi, vi er i Norge. Og hvad er det? Det er ikke en længde. Den store torsk, der kommer på tværs af hans. Det var stor min rej var lavet. Wow! Alt vel? Ja. Bare som en nordmand er ved at lave nysnapperen. De holder, det er billigt.